bare en lille smule kaffe, far. Der, værsgo. Tak for det, mor. Far, tag en af de der, der er rom i. Ja, jeg tror, der er lidt i den der. Har der kommet lidt i, mor, der det der? Ja. Nu kan du have kommet liv i dig igen. Og gid man var ung kæle igen. Jeg napper sgu ikke til. Gid man var jomfru igen. Og sgu en ko. Hvad? Nej, det kan det ikke være. Det må være noget på vandet. Ja, det er en dejlig tur. Der må være andet end rom i din kage. Nej. Du er en lille bandit af mig. Han er syg. Og så er vi kun halvvejs. Rejs frem og tilbage samme dag over Storebælt til halv pris i uge 7 og 8 med DSB Orange Indagsbillet. DSB, det er lige til.